Så er vi hallo. Jeg skal så pisse. Jeg skal pisse. Nej, kom nu. Ja, det skulle vi lige skumme, da det kom op. Kom nu. Så skulle du mine. Kom så. Ej, Hallo, prøv nu lige at vente. kom nu, Holmbergs, den filmer. Gå nu væk med det der. Hallo? Jeg er begyndt for helvede. Ja. 5 kasser øl. Så bunder jeg bare. Okay. Er du sindssyg? 12 kasser øl. Nej, få fandme det. Nej, Holmberg, du sætter lige den der. Kardeniki. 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 Hvad er det betyder? Det betyder underøl. Hej. Hold nu, han var bare hælder ud nogle gange. Der var så står bare lige. Fuck, det er så sjovt, at han skal drikke. Hallo, lad mig præsentere the new member. Bøffen. Du er stiv, Holmberg. Hold nu bare kæft, luft. Må ikke se så meget, altså. Så pludselig han laver bobler hele året. Det er bare Der er pisse, eller ikke? Så skal jeg også drikke mere, ikke også? Hold din kæft. Hold din kæft. Ja, det er godt, det er ikke mig, der skal drikke pis. Kom så. Så er I klar? Hallo, prøv lige at vente. Kom nu tættere sammen med jer. Vi brækker os ud af hinanden. Jeg tror, jeg kan sætte det. Nej, jeg må ikke også godt lave skulderskub. Hvad med dig? Kom nu. Jeg gider ikke vente der. 1, 2, 3, en halv. Kom nu. 1, 2, 3. Okay, jeg begynder nu. Han har været færdig. Jeg tror, altså, Røg kan vente. Ja, jeg vandt. Jeg er næsten 100. Altså, det skal han lykkes. Vi blev sgu færdige samtidig. Nej, det vil jeg ikke må mærke. Hallo, vi kan godt blive enige. Vi kan godt blive enige. Hvad fanden? En hal? Ej, hallo, man kan ikke engang se det. For fanden, prøv at se, det går sådan. Det er også det jo. Ølbejer, det er ikke genset, det er mandlig frisør. Der er en øl mere. Prøv lige, det er fugl. Hallo? Hip, hip, hip. Prøv lige at samle dem op. Hvorfor skal jeg gøre det? Det kan ikke rigtig se det øjne.